Velkommen til PC Professionel instruktionsvideo, sådan virker din PC. Denne gang kigger vi nærmere på indmaden i PC'en, og videoen er et supplement til artiklen af samme navn fra PC Professionel nummer 194, hvor du også kan finde en flot tegning af computerens indmad. Når PC'eren åbnes, kommer en helt lille verden af elektroniske kredsløb og ledninger til syne. Af de vigtigste store komponenter finder vi øverst til højre strømforsyningen, harddisk og diskettedrev, bundkort og udvidelseskort. Inden der fjernes flere dele fra PC'eren, er det en god idé at fjerne ledningerne i midten, hvoraf de største er fladkablerne. Fladkablerne indeholder en masse ledninger, og de bruges oftest til at forbinde diskettedrev, CD-ROM-drev og harddiske. Når fladkablerne er fjernet, kommer hukommelsesbanken til syne på PC'erens bundkort. Udvidelseskort er placeret i udvidelsesbussen. Ved at løsne en enkelt skrue, kan udvidelseskort forsigtigt tages ud. Her er det allerførst VGA-kortet, som tages ud. Det andet kort i denne PC er et kombineret controllerkort, som styrer harddisk, diskettedrev samt parallel- og serial port. Så fremt man har CD-ROM-drev i PC'eren, er dette oftest forbundet til lydkortet, eller som vi ser her, til et CD-ROM-udvidelseskort. Hukommelsesmodulerne på bundkortet løsnes ved forsigtigt at trykke på en låseknap i hver ende af hukommelsesmodulet. Hukommelsesmodulerne findes i forskellige størrelser og skal på nogle PC'er monteres parvis eller fire gange. Hukommelsen er det sted, hvor data er placeret under redigering. Det kan f.eks. være et dokument eller regneark. Men da hukommelsen bliver slettet i samme sekund, man slukker eller resetter maskinen, er det vigtigt altid at afslutte de programmer, man arbejder med. Kun dermed kan man være sikker på, at ens data er gemt på diskette eller harddisk. Harddisk, diskettedrev og CD-ROM er monteret forrest i kabinettet. CD-ROM-drev monteres altid, så de sidder vandret, men såvel harddisk som diskettedrev kan både sidde vandret og lodret afhængig af computertype. Bundkortet er monteret ved hjælp af en række skruer og afstandsstykker, og man skal være meget forsigtig, hvis bundkortet skal demonteres. De store sorte rækker på bundkortet er udvidelsesbussen. Udvidelsesbussen består af en række stik, hvor i der kan indsættes nye moduler, f.eks. i form af styringskort til diskette og harddisk, skærmstyringskort, netværkskort, printerudgang, museindgang og lignende kredsløb. På nogle maskiner er VGA og harddisk diskettestyring dog indbygget på selve bundkortet. Næsten i midten af kortet er mikroprocessoren anbragt. Mikroprocessoren er computerens hjerne, og det er således den, som afvikler programmer og laver udregninger. Med tiden er der blevet udviklet hurtigere og bedre mikroprocessorer. Den første model hed 8086, 8088, senere kom 8286, 8386, 8486 og senest 8586, der dog ikke har en nummerbetegnelse, men i stedet hedder Pentium. Modellen afgør blandt andet, hvilke programmer man kan arbejde med. DOS-programmer kan normalt bruges på alle processorer, hvorimod Windows og OS 2 som hovedregel mindst skal have en 8386 processor. På nogle maskiner findes en udvidelsessokkel til en matematisk processor. Nyere processorer som 486 og Pentium-processorer har dog oftest den matematiske processor indbygget, hvorfor soklen derfor kan mangle. På såvel bundkort som på mange udvidelseskort findes oftest dip switches eller jumpers. Begge typer bruges til at konfigurere computeren med f.eks. DMA-kanal, interrupt-niveau og portadresse. Sidst men ikke mindst er bundkortet forbundet til knapper, højtaler og display med en række konnektorer. Nogle af disse kan kun tilsluttes på én måde, mens andre kan tilsluttes på flere forskellige måder. Kig altid i manualen, hvis du er i tvivl.